Jeg har fået flere henvendelser fra løbere i min online løbeklub og på mit personlige træningsforløb, der handler om, hvordan de skal trække vejret bedst muligt, når de løber. Og det vil jeg da meget gerne gå lidt mere i dybden med, så det er temaet for denne video. Hvad handler vejrtrækning egentlig om? Jo, i al sin enkelhed, der handler vejrtrækning om at få ilt gennem lungerne og ud i blodet. Derudover så handler det om at få transporteret kuldioxid væk fra blodet og over i lungerne. Til det formål har vi en inspiration, hvor vi trækker luft og dermed ilt ind, og en ekspiration, hvor vi udånder luft og dermed kuldioxid. Nu begynder det at blive interessant, for hvordan trækker du vejret, så du får mest muligt ilt over i blodbanen og udskilt mest muligt kuldioxid. Spørgsmålet er i første omgang, om du skal trække vejret med næsen eller med munden. Når du skal arbejde ved høj intensitet, der er det vigtigt, at du bruger både mund og næse til at trække vejret, da det er mere effektivt end udelukkende at bruge næsen. Hvis du insisterer på udelukkende at trække vejret gennem næsen, så må jeg desværre skuffe dig. Desværre er der ikke et eneste studie i verden, som viser, at du bliver en bedre og hurtigere løber ved at trække vejret gennem næsen. Tværtimod, så viser resultater fra et ældre australsk studie, at du reducerer din ventilation kraftigt, og dermed iltoptagelse og kuldioxidudskillelse ved at trække vejret gennem næsen. Det viser sig, at du reducerer din ventilation med mere end 50% ved udelukkende at trække vejret gennem næsen. Din ventilation reduceres, fordi din åndedrætsfrekvens falder markant, når du kun trækker vejret gennem næsen. Eller sagt med andre ord, så er du ikke i stand til at hyperventilere, når du kun bruger vejrtrækning gennem næsen. En undtagelse til den her regel om at bruge både næse og mund er, hvis du skal ud og løbe en stille og rolig tur. Som udgangspunkt, så kan du sagtens bruge næse-mund-metoden ved træning ved lavere intensitet. Det er det, jeg kalder jog eller roligt løb i mine programmer. Men det kan være en god idé at teste, om du er i stand til at holde farten udelukkende ved at bruge næsen. Det er nemlig en indikation på, at den intensitet, du træner ved, er korrekt. Altså når du er i stand til at holde farten udelukkende ved at bruge næsen. Godt så. Vi ved nu, at når du skal ud og løbe hurtigt, så skal du trække vejret både med næse og med mund. Derudover så er der 2 andre måder, du kan trække vejret på. Dels så kan du trække vejret med maven. Hvis du trækker vejret med maven, er det primært mellemgulvsmusklen. Den hedder også diafragma, tror jeg man udtaler det, som gør arbejdet. Det gøres ved, at musklen udvider rummet i brystkassen ved at sænke gulvet. Når musklen trækker sig sammen igen, bevæger den sig nedad mod maven, og dermed bliver der mere plads til luft i lungerne. Den anden måde, du kan trække vejret på, det er med brystkassen. Trækker du vejret med brystkassen, bevæger brystkassen sig opad ved indånding. Det betyder, at en lang række af dine muskler skal arbejde mere, blandt andet de såkaldte interkostale muskler, som sidder mellem ribbenene. Det er ikke så vigtigt, hvad de lige hedder, og det er heller ikke 100% sikkert, at jeg lige siger det korrekt, men så har du de her korrekte betegnelser for, hvad musklerne egentlig hedder. Godt så. Det er en overfladisk vejrtrækning, hvilket i det daglige ofte ses hos stressede personer. Og det lyder selvfølgelig ikke særlig rart, og det er det heller ikke. Det er nemlig uhensigtsmæssigt at trække vejret på den måde, da det ganske enkelt koster mere energi, f.eks. på løbeturen. Energi du i stedet kunne have brugt på at løbe hurtigere eller længere. Og som du sandsynligvis har regnet ud på baggrund af ovenstående, det er, at det handler om, at du skal lære at trække vejret med maven. For at få den bedste vejrtrækning på løbeturen, skal du derfor lære at bruge mellemgulvsmusklen i vejrtrækningen. Og til det formål, der har jeg en lille øvelse. Øv dig på såkaldt bugstøtte, altså at bruge mellemgulvet, når du ånder ind og ud, så indåndingen kommer helt ned i maven. Og du kan se på den her illustration, hvordan du skal gøre. 1. Start med at lægge den ene hånd på dit bryst, og den anden på din mave. Du skal ligge ned, når du gør det her. Det kan eventuelt være på gulvet, eller i en seng, eller på kontoret, eller hvor du nu lige har mulighed for at øve det her.
Det næste du skal gøre, det er 2. Tag en indånding og mærk, hvordan maven hæver sig. Hvis ikke maven hæver sig, så gør du det altså forkert. Så prøv igen. Det er maven, der skal hæve sig. Det er ikke brystet, der skal hæve sig. 3. Ånd ud langsomt. Pres let på maven, mens du ånder ud. Og 4. Gentag øvelsen, når du føler dig klar til en ny indånding. Og den kan du så bare fortsætte med et par minutter. Det er ikke noget, du behøver at bruge vanvittigt meget tid på det her. Det er oplagt lige at tage et break, for eksempel fra arbejdet eller derhjemme om aftenen, og så lige bruge 2 minutter på den her øvelse, så du får mere bevidsthed omkring din vejrtrækning. Og det sidste jeg lige vil sige til dig her i videoen, det er: øv dig, og glem så alt om vejrtrækningsteknikker, når du løber. Hvis du tænker for meget over din vejrtrækning, mens du løber, så bliver din løbeøkonomi dårligere, fordi du bliver alt for bevidst om din vejrtrækning, og enten trækker vejret alt for meget, eller holder det for længe. Det er vigtigt at træne vejrtrækningen, men det er lige så vigtigt at lægge det til side, når du for eksempel skal ud og konkurrere eller løbe intervaller. Det gælder om, at du skal have overskud til at fokusere på selve løbet. Det handler om at øve sig før løbeturen, og til din træning, altså når du er ude og løbe roligt løb. På den måde så bliver den gode vejrtrækning gradvist mere og mere automatiseret, så du kan fokusere 100% på at løbe så hurtigt som overhovedet muligt.